Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 4 af The Journeyman. Vi ligger pt. Nummer 4 i vores gruppe her i anden division, og det er jo i og for sig meget godt. Det kører faktisk rigtig godt for os. Siden sidst, der har vi vundet 3-0 over Ringkøbing og 2-0 over Næsby. Ringkøbing-kampen, der scorede Oliver Sørensen, Asger Bust og Javi Lopez. Asger Bust brændte desværre til straffe, og så har vi mod Næsby, Oliver Sørensen igen, og så Mads Wang. Så to rigtig gode sejre til os, og det betyder, at vi lige nu ligger nummer 4, som sagt, i anden division i gruppe 2 her. Og dagens kampe her, vi skal til, det er mod Vejgaard og mod AB 2. Er det lidt nederst? Eller, AB ligger nummer 6, det er en meget vigtig kamp faktisk, og så Vejgaard nummer 11, den skal vi også vinde. Så to sejre, det er næsten påkrævet i dag. Startopstilling, Markus Iversen. Og på højre bak, spiller vi igen med Østervig. Vi kører meget den samme taktik, eller startopstilling. Jeg tror faktisk, vi tager Myrtu ind. Og på venstre bak, Lærgaard. Han er ved at være klar igen. Mads Wang på højre kant, eller det er højre kant. Oliver Sørensen på midtbanen sammen med Asger Bust selvfølgelig. Og på venstre, der tager vi Jau. Offensiv midt. Der har vi fået en skade i, eller en karantæne, undskyld. Så derfor tror jeg, vi tager Chase Boone ind. Nej, jeg tror, at Mads Stefansen tager ind. Og Javi Lopez i angrebet. Det kommer nok til at betyde lidt for os i forhold til noget udskiftninger her. Vi kan ikke have alle med. Desværre. Vi bliver lidt ramt på, at vi skal minimum have 2 eller 3 U21 spillere med. Så vi må lade en plads stå åben. Hvad mindre vi har en nede på B-holdet, vi kunne rykke op. Tobias Friis. Kunne vi godt rykke op. Tager med som backup. Sådan der. Men Vejgaard, som ligger nummer 11 lige pt. Uha. Den skal vindes. Den skal vindes. Jeg tror også bestemt, vi gør. Nogle spillere, der skal spille for U19-holdet. Vi kunne sætte et par stykker afsted. Til at lige spille en halvleg. 5-5 minutter, sådan der. Godt. Bare ikke over, det bliver. Det bliver spændende kamp. Føler mig klar. Føler vi en god stime lige nu. Så er det selvfølgelig en must win kamp der. Den skal vi have den her. Det bliver vi simpelthen nødt til. Kom så. Tror på jer. Sådan der. Og skal vi lige lade den udvide. Lidt langsommere. Sådan der. Vi er på hjemmebane. Nej, undskyld, udebane hedder det. Sophie Road i Aalborg. Hvor Vejgaard hører til. Lopez. Asger Bust. Sørensen. Kom så, videre med den. Wang. Skyd. Tæt på. Udmærket. Lærker. Bust Sørensen. Myrtu. Iversen. Målmanden. Sender ham frem. Mod Stefansen. Sørensen. Ja. Skal skyde. Skyd. Han gør det rigtigt. Nielsen. Indlæg. Bliver ikke til noget. Sørensen er samlet op. Myrtu. Lærker. Ja. Fornuftigt. Jeg spiller næsten med Jørgens Bank igen. Ud til Wang.
Sørensen, samle op. Skal vi noget mere ud af det der? Godt fået væk. Så er det Lopez. Lopez med kontra. Kør, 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 kør. Kommer lidt for langt ud. Får simpelthen straffe. Okay, fair nok. Det er egentlig bestemt ikke straffe, det der. Det er anden gang, han brænder straffe. Anden gang. Jeg tror ikke, han skal til straffe mere. Sådan der med Svang. Har vi godt forlanget lidt mere af dem. Bo Sørensen. Altså, vi har så mange chancer. 10 skud. Mega boldbesiddelse. Den skal altså blive til noget mere det her. Bo Sørensen. Spil. Lærgaard. Blev ikke til noget. Lærgaard igen. Stefansen. Sørensen. Vang. Skyd. Ja, ja. Okay. Nå. 0-0 så langt. Det er lidt skuffende. Kan vi så godt forlange lidt mere. Ah, der skal mere til her. Det er slet ikke godt nok, det der. Slet ikke godt nok. Sørensen. Vang. Kom nu, kom nu, kom nu. Ind over med den. Skvatter i bolden. Det er flot. Nielsen. Sørensen. Skyd, skyd. Tæt på. Udmærket. Ja, Bo Sørensen. Lærgaard. Ja. Kom nu. Ja, det er godt spillet. Det er godt spillet. Jeg skal bare have noget mere ud af dem. Jeg skal have noget mere ud af det her. Det er simpelthen ikke godt nok. Alle de chancer, man. Bo Sørensen. Er der mål? Det er der. Så er der en Jesper Nielsen. Udmærket. Vigtigt. Ligger nummer 3. Vi ligger nummer 3. Det er godt nok. Lærgaard. Med et langt indkast, det ikke blev til så meget. Storvang. Godt Iversen. Sjov med Iversen, han står godt, men han har bare ikke rigtig nogen stats eller noget som helst. Han er meget, meget ring. Hvis man skal se på tallene. Vang. Stefansen kom ellers til en chance der. Tager vi en udskiftning. Mathias Andersen er i stedet for Jao. Jesper Nielsen er ved at være træt. Ej, hvis jeg kan Ravi Lopez ind. Ud og så Emil Sand ind. Så ikke Lopez han er kommet til så meget. Brændt rigtig meget. Kom så. Så vi også lige Oliver Sørensen ud. Sætter Nikolaj Rask Lassen ind. Askerbust. Kom så. Stefansen. Kom nu. Vang. Skal den over. Ind over, ind over, ind over. Kommer der. Her Emil Sand. Du er tæt på. Fortsætter. Højgaard. Nej.
godt redde sig. Jeg tror bare, det er måske en dårlig afslutning. Kommentar. Højgaard. Og samle op for Vejgaard. Sådan der, Stefansen. Så er det bare. Ja, der er ikke til nogen rigtig spil til. Østervig. Rask Lassen. Tilbage til Østervig. Og skal op i kanten. Kommer han ikke. Spil tilbage. Langt frem mod Stefansen. Mister den. Kom nu. Uha, lang. Kom så. Sand. Sådan, mand. Emil Sand. Vigtigt. Andersen. Kom så. Stefansen. Skyd. Hvorfor skyder han ikke? Rask Lassen. Vang. Nej. Åh, sejt, heldigvis. Heldigvis. Går lidt ned en balanceret nu. Jeg skal ikke være så offensiv. Skal vi også lige forsvare det her lidt hjem. Så er det der, Rask Lassen. Emil Sand. Andersen. Lærgaard. Får den med. Skal den indover? På Sørensen. Emil Sand. Det er for sejt. Han har nu været en god indskiftning. Det må jeg sige. Meget bedre end forventet i hvert fald. Rask Lassen. Kom så. Vang. Skal den indover? Indover. Ej ja, det ser fornuftigt ud. Også vi kan simpelthen nogle forholdsvis unge spillere ind, som faktisk gør det godt. Det er jo positivt. Få nu væk. Kom så. Kig op mod uret. 40 sekunder igen. Mondrup. Det må ikke blive til mere, den er værre. Det er godt. Det bliver godt, når der kommer transfervinduet der åbner her lige om lidt, så kan vi få købt nogle nye spillere. Eller få lejet nogen. Jeg vil gerne lige have lejet en målmand i hvert fald, eller købt en. Sådan der. 200 år Vejgaard. Fantastisk. Meget tilfreds. Godt. Næste kamp, det bliver mod AB, og så kigger vi mod noget transfervindue, se hvad vi skal ud og hente, og om der er nogle gode spillere at hente. Mere om det om et øjeblik. Godt, vi skal se her i gang med næste kamp mod AB, som ligger nummer 6 lige pt. Så det er de hold, vi skal slå for ligesom at skabe det sidste. De ligger mod nu. Undskyld. Men det er de hold, vi sådan skal lægge lidt afstand til. Ingen tvivl om. Jeg kom til at tænke på, at vi skal lige prøve at se, om der er en af favoritter til at rykke op. Vi ligger som både til en fjerdeplads. Det vil sige, at vi faktisk godt kunne gå hen og blande os i toppen på et tidspunkt. Kunne jeg have sådan en arbejdstilladelse? Hvorfor vil han gerne væk? Han er bange for, at han ikke får en arbejdstilladelse. Nå. Det forstår jeg ikke. Nå. Han må være lidt utilfreds så. Men vi har AB om lidt, og så kommer vi i gang med noget transfermarked. Og
Det skal vi lige finde ud af, hvad vi skal hente. Vi skal jo lære en ny målmand, det er helt sikkert. Om vi skal leje en eller købe en, det ved jeg ikke nu. Det kommer på måske lige, hvad der er på markedet, men jeg tror, at lejeaftaler, det bliver nok det, vi lige går hen imod her i første omgang, lige for at spare penge osv. Vi har ikke en særlig bred trup på nogen måder. Så det bliver nok det lejeaftaler, vi skal gå efter her i første omgang. Jeg tænker, vi skal have Rasmus Ingemann ind nu. Vi skifter også Myrto ud med... Nikolaj Damme. Ej, det synes jeg sgu også, det virker lidt. Har nu højre kant? Nej, det er nok Myrto, vi skal bruge. Ja, det ser jo egentlig fint nok ud. Vi klarede det jo rigtig godt i sidste kamp. Spørgsmålet om vi skulle give Melisand en chance for at starte inden. Han er så kun 17. Han skal nok få sine chancer. Vi fortsætter. Næsten samme. Ja, samme startopstilling som sidst. Undtagen lige på venstre bakken. Skal minst må være en mål med på bænken. Nej. Jamen, så må vi jo finde ud af, hvem der skal af. Jeg tror faktisk, at Bæk Larsen kom ind i stedet for. Han er blevet klar igen, kunne jeg se. Og sådan der. Så er vi klar. Så vi får en... Vi har faktisk vundet 5 sejre på stribe, tror jeg. Ubesejret 5 kampe i hvert fald, det tror jeg det var. Vi kunne komme op på nu, altså, det er jo fantastisk. Fantastisk start vi har fået her i Thisted. Ingemann. Ligger han ind over. Bæk Larsen, samler op. Skyder. Ja ja. Der er nok noget stort stadion AB har. Det er størst med parken, ligner det jo. Gladsaxe stadion, ja. Men ikke Gladsaxe stadion er så stor. Ikke i forhold til billederne her. Nå. Skal vi forlange lidt mere? Bæk Larsen, kom så. Ind over med den. Østervig. Sørensen. Tag skuddet. Tager han ikke rigtig alligevel noget. Lægger videre til Ingemann. Skal den ind over. Kommer der, Lopez. Han skyder simpelthen rigtig meget og scorer meget, meget lidt. Vang. Østervig. Det er godt Vang. Så skal den ind over. Kommer der. Sådan, det var også på tide, Lopez. Fjerde sæsonmål. Blok. Sørensen, Østervig. Spil videre. Godt. Østervig samler op. Bæk Larsen. Mister den. Sørensen samler op igen. Bus Sørensen. Ja, det er meget kontrolleret boldbesiddelse, må jeg sige. Det er fedt at se. Ingemann. Rafa Lopez, det var udmærket. Vi får indhandlet lige så stille. Vi ligger nummer 3 nu. Og sikkert lang skud, mand. Årets mål. Sådan. Ja, ja. Nielsen med hjørnespark. Vang. Det er jo ikke til mere. Det ser jo ganske lovende ud, det her. Ja, ja. Ganske fornuftigt. Meget tilfreds.
Niklausen, Sørensen, Vang, skal indover, indover. Ah, glider lidt i det. Ja, ja. Det går der endnu. Pelle Larsen. Mewtwo var tæt på at få hætten ind. Kom så, for langt mere. Spørgsmålet er, hvor lang tid vi skal blive testet, hvis det bliver ved. Det kan godt være, at vi bliver lidt længere. Men hvis vi rykker op, så skal vi selvfølgelig spille første version. Det skal vi da prøve. Og så må vi se efter en sæson der, om vi, om vi fortsætter første, eller fortsætter tirsdag, eller om vi skal prøve at komme videre på et tidspunkt også. Men der er lang tid til nu. Jeg tænker, at den tre sæsoner her i tirsdag, det vil ikke være urealistisk. Vang. Kom så. Lopez. Ja, sådan der. 3-1. Ganske fornuftigt. Ganske fornuftigt. Det er jo sæsonen sidst, eller efterårs sidste kamp her, så jeg tænker bare at køre den max ud. Ah, det er altså. Skal vi så også lige koncentrere os lidt her. Ah, Mewtwo, du ryger ud. Emil, der er et dampk her. Mathias Andersen ind. Og Emil Sand. Ingemann. Boost. Ja. Nej. Godt. Tre udskiftninger. Hvordan balancerer. Vi skal bare lige hjem nu. Også næsten for godt til at være sandt. Ingemann. Per Clausen. Okay, så var langt forbi. Ja, ja. Kom så. Lad os nu få en overstående her kamp her. Overvinder på tredjepladsen. Det er ganske fornuftigt. Sørensen. Skud. Igen. Østervig. Pindkast. Skal man frem. Kom så. Kom så, kom så. Læg den over. Emil Sand. Nielsen. Vang. Østervig Nielsen. Læg den over. Kommer der. Sørensen. Skyde. Ja, ja. Det er stadig det bedre hold. Ingen tvivl om det. Emil Sand. Altså lige få et mål for dig også, nu når vi er i gang. Tyve sekunder, kom så. Lad os nu lige holde den her, please. Jeg kan ikke se det her. Nej, nej, nej. Godt, stopper. Så kan vi så godt fløjte af nu. Fløjte af. Kom nu. Og så fløjter vi. Nu fløjter vi. Sådan der. 3-2 på udebane. Det er det, vi godt gået. Ganske fremragende. Med Middelfart og Helsingør, de stikker godt nok af i toppen. Vi har flere point til alle, så det er godt nok. Så lige nu er vi det fjerde bedste hold i anden division. Jamen vi kan godt, godt indhente Helsingør. Det tror jeg faktisk godt. Godt. 6 kampe uden nederlag. Perfekt. Godt. Transfers.
En målmand skal vi have. Så Marcus Iversen faktisk begynder at blive bedre. Vi skal stadigvæk have en målmand. Måske en central forsvarsspiller mere. Central midtbane mere også. Kantspilleren tror jeg, vi har nogen under styr på. Vi har samarbejdet med FC Midtjylland. Så lad os lige se, hvad de har, som de eventuelt kunne tilbyde os. Der var ikke meget tilbage. Valdemar Thorsen. Javel. Simon Madsen. Og der får vi ikke. Der er ikke meget tilbage her. Harald Simpsier. Kunne også være interessant. Men målmand, der har de rigtig noget. Hvad er moneten? Det er lidt funkt. Nej. Så målmand, det er stadig det, vi er ude efter. Måske noget der på lejelisten. Jeg var interesseret i kom til sidste. Der er Jonas Østergaard fra AC Horsens. Brilliant. Jeg synes, der var en her. Nikolaj Vistisen. Kunne være mulighed. Ham skal vi lige spejle lidt mere. Vi har en fra... Ah, vi har der lidt. Nu prøver vi at spejle lidt forskelligt her, så må jeg se, om der ikke er noget, der dukker op, som værende interessant. Har Vejle ellers nogle spillere, man kunne bruge til noget? Ungdomsholdene. Der er en offensiv midtbane måske. Godt, vi prøver at kigge lidt på. Godt. Der er der for lidt at gå i gang med. Og vi skal også rydde ud den her trup her, det kan jeg se. Tobias Friis er skal ned og væk. Chase Boone, han skal væk. Han gider så ikke mere. Ja, så måske vi så ellers sælge. Men der er det, der går i gang med i hvert fald. Og så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan få skabt et endnu bedre hold til den nye sæson. Eller ikke til den nye sæson, til efter vinterpausen, hvor vi har Aarhus Fremad og Brabrand. Så skal vi til Aarhus 3 gange. Det bliver fint. Så har vi også Middelfart og Dalum, inden vi skal splitte over. Jeg tror, når vi vender tilbage, så tror jeg faktisk, det bliver til Dalum-kampen. Fordi så kan vi tage den gamle del, og så kan vi tage over den nye, når det hele splitter. Vi skal også det frem af det her. Så bliver det lidt langtrukken. Så det er det, jeg vil gå i gang med nu. Og så må vi se, hvad for hold vi har, når vi vender tilbage. Jeg er ret sikker på, at det er et bedre hold. Det skal jeg jo sige. Nå, tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej.